En god muslim skal minimum én gang i livet tage på en pilgrimsfærd til Medina. Det foregår i den 12. måned, fra den 8. til den 12. dag, altså 5 dage. Pilgrimsfærden, eller valfarten, kalder man for hajj. Og det gør man for at gå i Muhammeds fodspor. Meningen med valfarten er, ligesom for at bekræfte det her universelle muslimske broderskab, og for at vise sin underkastelse af Gud, og vise sin respekt for profeterne Muhammed og Abraham, og sørge for at blive befriet fra sine synder. Det første man gør, man tager til Mekka, og så iklæder man sig en hvid dragt, som symboliserer renhed, plus man renser sig. Og så har man altså forladt den profane verden. Ja, og så næste punkt på rejsen, det er, at man tager 7 gange rundt om Kabaen mod uret, hvor man så har hjertet mod Kabaen. Efter det skal man kysse en hellig sort sten, men tit er der så mange mennesker, at det kan man ikke få lov til, så derfor tænder man bare et luftkys. Og under vandringen, der gentager man så trosbekendelsen, som er: her er jeg, Gud, her er jeg på dit bud, ingen af dine lige, her er jeg på dit bud. Der tilhører pris og noget og magt, ingen af dine lige. Efter det, så løber man 400 meter i en korridor, hvor man løber 7 gange frem og tilbage. Imens man gør det, drikker man af Zamzam-kilden, og det mindes man så Ismail og Hagar, som også ledte efter vand i ørkenen, og det er så et symbol på det. Efter det, så vandrer man til Mina, og det er så højdepunktet på hele valfarten. Her hører man en prædiken, og så er der middag, og så ser man solnedgangen. Det er det tidspunkt, man er tættest på Gud. Det er det. Ja. Og så på vejen tilbage til Mina, tilbagevejen mod Mina, der kaster man sten på 3 søjler, som repræsenterer Satan. Og efter det, så er der så offerfest, hvor man ofrer nogle dyr og spiser dem, men hvor mange af dyrene går til nødhjælp i muslimske lande. Og så er der afslutning, hvor man så skifter påklædning, og man igen tager sit normale tøj på, og så er man så tilbage i sin hellige profan. Tilbage i den profane verden. Ja. Efter det hele, så er der nogen, der vælger at tage tilbage til Mina og stene Satan igen. Andre de tager 7 gange rundt om Kabaen igen. Og andre de tager til Medina, hvor profetens moské og profeten og de 3 kalifer er begravet. Ja, her kan man altså se, hvordan det foregår. Man starter som en almindelig muslim i gåseøjne. Så ifører man sig den her ihram-dragt, som symboliserer renselse. Og så forlader man altså den profane verden og kommer ind i den hellige verden. Derefter er der så går man igennem de her forløber. Det første omkring af Kabaen, og derefter løb mellem de her 2 høje i den her korridor, hvor man drikker som samkilden. Og så er der Arafat-bøn, og så er der stening af Satan, og derefter kommer en stor offerfest. Og når man så tager den her ihram-dragt af igen, så er man altså tilbage i den profane verden. Og så har man altså fået ny status, så er man hajji, og så har man altså vist sin respekt for Muhammed, og man underkaster sig Gud, og man er befriet fra sine synder.